sker der derinde? Skal vi tjekke? Hej, hvad laver I her? Hej, velkommen til. Var det dejligt at se jer. Jeg hedder Josefine, og jeg er fra studievalg. Hej, jeg hedder William, og jeg går i 3.G. Studievalg. Hvad er det? Jamen, også vejledere i studievalg. Vi ved rigtig meget om tiden efter gymnasiet, så vi kan hjælpe jer med valg af studie, og hvad I skal lave i sabbatår, og måske et fremtidigt job. Og lige nu sidder jeg og vejleder William. Og det her er faktisk vores andet møde. I vores første møde, der var jeg lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig skulle vælge, for jeg var imellem 2 uddannelser. Og det fik jeg hjælp til. Og så her i vores andet møde, der var jeg egentlig lidt i tvivl om, hvordan man rent praktisk søger ind, og hvordan sådan noget fungerer. Så det kan de også hjælpe med. Det er de rigtig gode til. Du lyder mega nice. Yes, men hvordan er det, man så får en møde med dig? Jeg har cirka hver 14. dag. Man booker en tid ind på vores hjemmeside, der hedder studievalg.dk. Og bookinglinket findes også på Lektios forside. Får man fravær for det? Og nej, det gør man heldigvis ikke. Det lyder da meget spændende. Ja, vi tjekker det ud. Det lyder fedt. Jeg håber, vi ses. Nu må vi se i forhold til adgangskravene. Mm. Det er jo lidt vigtigt. Det var dem, hvor der ikke rigtig var så mange. Ja, jo lige præcis.